Hej og velkommen til mit virtuelle laboratorium. Her i dag der er formålet, at vi ligesom skal skabe en cellefabrik, der kan producere insulin. Og det her insulin her, det har vi så tænkt os at give til folk, eller dyr for den sags skyld, der er ramt af diabetes. I det her tilfælde i dag, der er det en mus med diabetes type 1. Den har altså nogle autoimmune processer, der går hen og angriber den langerhanske ører, hvor der sidder diabetesceller på, og den ødelægger dem simpelthen. Det gør så, at den ikke længere selv kan producere insulinet. Men derfor vi har i dag, så vi kan kunstigt fremstille og gøre det for den. På den måde for den selv, så vi kan give den det, og så den kan regulere blodsukkeret. Men inden vi kan gøre det, så skal vi jo først finde en DNA-sekvens og skabe det her gen, så vi kan proppe ind i gærcellerne, forklare senere hen. Og så med gensplice det her, og få det hele til at fungere. Så nu starter vi med at gå ind på vores computer, og vi begynder at designe vores DNA. Allerførst så har vi vores insulinanalog. Det er simpelthen en genetisk modificeret form for insulin, altså human insulin, så det passer til mennesker. Det er så en DNA-sekvens, hvad man ligesom producerer det. Det skal så indsættes i en ekspressionsvektor, der gør, at det ligesom aktiverer genet, for alene kan det her ikke producere noget som helst. Så allerførst, der har man en promoter. Den forklarer ligesom, hvor at det her RNA-polymerase skal påbegynde sin transkription. Så har vi efterfølgende en ribosom bindingssite. Det er så her, hvor ribosomet ligesom skal binde sig til, så den kan begynde translationen. Efterfulgt af en startkodon. En kodon, det er sådan en basetriplet, altså 3 nukleotider, som det ligesom beskriver, der sådan kan via den genetiske kode producere aminosyrer. Og det her det er egentlig bare, hvor så ribosomer kan se, hvor den skal starte henne, og så kan vi så putte vores insulinanalog ind, og så stopkodon, samme koncept, bare hvor den forklarer, hvor den stopper. Så fordi vi senere hen skal selektere, hvilke celler, der er, altså hvor gensplicing lykkes, så kræver det, at vi skal bruge noget antibiotikaresistens. Så de celler, der bliver ordentligt gensplicet, de bliver altså også resistente over for antibiotika. I det her tilfælde, der er det så hygromycin B, en bestemt antibiotika. Og vi så er stopkodon, og så allersidst, så har vi en terminator, som ligesom forklarer RNA-polymerasen, hvor den skal stoppe sin transkription. Det bestiller vi så, og vi får det så gennem en DNA-bibliotek. Og det her, der har de altså nok, de har nok selv sættet med ligase og nogle restriktionsenzymer og klippet klistret her DNA sammen, men det får vi egentlig bare bestilt udefra, så det der er vi jo super heldige. Nu vil jeg lige samle nogle ting, og så efterfølgende, så kan vi gå ind på arbejdsbordet. Så jeg er tilbage om 1 sekund. Hej igen. Nu har jeg altså samlet de ting, vi skal bruge til forsøget. Først så starter vi bundsbrænderen, så er vi nemlig for, at der ikke kommer nogle uønskede bakterier eller andre ting og få himlen ned i vores blandinger. For det er nemlig sterilt arbejde, det kan man også se, at vi hver gang rører blandinger, så skal vi bruge sådan en ny tud på vores pipette. Ja, så allerførst der har vi vores gen, det placerer vi her. Det er det gen, vi lige har bestilt. Vi har en tom p-diskål og et tom gensglas. Så har vi nogle gærceller. Vi har valgt at bruge gærceller, som er eukaryoter, fordi at selvom de er lidt mere besværlige at arbejde med, og i forhold til prokaryoter, som er nemme og hurtige og super hårdføre, så er det at producere insulin en lidt kompliceret proces, og derfor så er vi mere trygge ved, at det er en eukaryot, der gør arbejdet. Yes, og så har vi også antibiotikum, som vi senere hen skal bruge til selektionen. Perfekt. Nu er målet så, at vi tager vores pipette, tager vores gen op, placerer den her i, ny pipette på, og vi tager vores gærceller og blander dem sammen. Nu er det ikke rigtig sammen her, men de er endnu ikke sådan gensplicet. Altså vores DNA-sekvens er ikke, og vores vektor er endnu ikke kommet ind i gærcellerne. For det kommer det til gengæld, så bruger vi den her maskine her, kaldes en elektroporatoren. Ja, elektroporation. Og den giver så vores blanding et elektrisk stød, der ligesom åbner gærcellernes, sådan gør deres cellemembran mere gennemtrængelig. Altså man kan sige, at den forhøjer ligesom dens permeabilitet. Og så igen, så vores stof er det der kommer ind. Og nu kommer der så en lille film, hvad der sker. Bum, genstrøm. Så her ser vi ligesom gærcellen af vores DNA. Bum, den får strøm, gennemtrængeligheden er højere, og den kommer ind i gærcellen.
Her, der ser vi en DNA-streng, og så kommer RNA-polymerasen, som er et enzym, og sætter sig på, og begynder transkriptionen. Og man kan se her, der kommer vores messenger-RNA ud, mRNA, og her der viser egentlig bare, at den følger baseparingsprincippet, hvor den henholdsvis 2 hydrogenbindinger og 3 hydrogenbindinger. Ja, og her der kommer så den gule, det er så vores terminator, hvor den skal stoppe, og vi følger den så, hvor den bliver sendt ud fra cellekernen, ud i cytoplasmaet, den her mRNA, nemlig ud til ribosomerne. Der kommer ribosomen lige der. Ribosomen begynder så på translationen, hvor du ser, at der kommer de her kodoner. Først var det startkodoner, og nu er det bare normale kodoner, som ligesom gennem den genetiske kode kan se, hvilken aminosyre der skal laves ud fra. Så det er så aminosyrekæde. Og her der har vi så vores stopkodon, der forklarer, at den skal stoppe. Og bum, så her er vores aminosyrekæde, vores protein, insulin færdigproduceret. Og det viser altså, at vores genmodificerede organisme, at det lykkes at genmodificere dem. Perfekt. Nu tager jeg så min pipette ud og putter ned på en petriskål. Og i petriskålen tilsætter vi nu antibiotikum, fordi det er nemlig et meget, meget få antal af de her celler, som rent faktisk blev gensplejset, for det er en meget svær proces. Så nu tilsætter vi antibiotikum, og det gør så, at det kun er de celler, hvor det lykkes for dem, der overlever. Resten de dør, simpelthen af det her antibiotikum. Og i det tilfælde her igen, så er det så hygromycin B. Ja, vi tager petriskålen, og nu går vi ned med de resterende, altså færdig splejsede mikroorganismer, altså de gasser her, som altså det er så GMO'er, genmodificerede organismer, genetically modified organism. Og vi sætter den så ind i inkubatoren, hvor den så får 48 timer til simpelthen bare at opformere sig. Perfekt, 48 timer er hurtigt gået, smart med virtuelt laboratorium, og nu har vi altså vores petriskål, vores genmodificerede mikroorganismer. Jeg kommer tilbage lige om lidt med de nye ting til det næste forsøg. Hej igen. Nu har jeg samlet de ting, vi skal bruge til den sidste del af forsøget. Her har vi vores genmodificerede mikroorganismer. Vi har en ren petriskål, et rent reagensglas. Der har vi vækstmedium, vi kan tilføre lige om lidt. Og så har vi en kanyle. Ja. Så vi tager vores pipetter allerførst. Og så tager vi vores, altså det her, normalt vil man bruge en lille nål, så man lige kunne samle en CFU op, eller en colony forming unit op, og så placere den i blandingen her. Men det kan vi desværre ikke. Så det kan vi godt, vi bruger bare en pille til det stedet for, fordi hvorfor ikke? Det er virtuelt laboratorium. Og så tilfører vi så vækstmedium, så det ligesom får en større chance til næring til cellerne. Og så endnu en gang tilfører vi simpelthen noget antibiotikum, for at sikre os, at alle de celler, der ikke er genmodificerede, de er døde. For når vi senere skal have lavet en cellefabrik, så er det meget vigtigt, at det kun er rene organismer. Perfekt. Og den inkuberer vi også bare lige igen 48 timer. Så det bliver godt opformeret. Perfekt. Nu begynder fermenteringen. Det er altså her, vi rigtig kan sige, at vi begynder at fremstille vores cellefabrik. Vi tager blandingen op i kanylen, og vi går over til fermentoren. Se. Fermentering, det handler om at dyrke vores celler og få dem til at producere det her insulin, så vi så senere kan give til vores diabetesramte mus. Så vi tager vores blanding og putter den ned i fermentatoren. Vi går ind på skærmen her, og så kan vi se, at det er sådan med celler, at de lever gærceller under nogle bestemte vilkår, så ligesom, hvor de sådan bedst kan befinde sig i det bedste miljø. Vi ved, at ud fra nogle undersøgelser lavet, at den nogenlunde, hvor de har højst aktivitet, det er sådan cirka ved 5,5 pH-værdi. Og temperaturen, det er jo sådan, man kender det, når man ligesom bager boller, og man sætter dem til at hæve, så er det sådan stuetemperatur. Men vi sætter den bare ved 34 grader, det skulle gerne gå. Og så sætter vi start. Bum. Ja. Nu fermenterer vi altså. Og nu skulle det meget gerne komme nogle grafer over vores biomasse og produkter. Tillykke. Vores fermentering gik godt. Det er jo sindssygt perfekt. Det er sådan med fermentering, at nu begynder næste ting, det er nemlig oprensning. Oprensning, det er faktisk utroligt vigtigt, utroligt vigtigt sådan en faktor, som man egentlig bare har sprunget over her i det virtuelle laboratorium. Men det er egentlig bare, at gærceller, de producerer deres insulin ekstracellulært,
det betyder, at insulinen den ligesom bliver eksporteret ud fra cellen. Og så for at oprense det, så altså i den blanding her, så er der kun næringssalte, som er ligesom er givet til cellerne, for at de ligesom kan leve, og cellerne, og så insulinen. Og så har man så forskellige metoder, blandt andet centrifugering, kromatografi eller filtrering, der ligesom bruges til at oprense insulinen. Men det har den åbenbart gjort for os, så bum, så har vi oprenset insulin. Det er jo super. Går vi lige ind og finder en kanyle, og så bestiller vi vores mus. Og jeg kan love jer for, at der er hurtig levering i det her virtuelle laboratorium. Mus med diabetes, ja tak. Så vi sætter vores ting, og sætter vi kanylen, og sætter vi vores mus i bur. Og her, der har vi altså en mus, der rammer diabetes. Det vil sige, at når jeg giver den sukker, så stiger dens blodsukkerniveau. Og det kan man se nede på den her graf, der stiger. Ved normale mus, der ikke har diabetes, der vil det altså være sådan, at kroppen automatisk vil reagere på blodsukkeret, og så vil den begynde at producere insulin, som så vil gøre for, at cellerne kunne optage sukkeret, men det gør den ikke. Du ser, den falder meget, meget langsomt, og det kan altså i sidste ende være farligt for musen, hvis den får for meget for højt blodsukker, så kan hjertet jo gå, sådan pumpe så meget, at den dør. Men så er det godt, vi har insulin. Bum. Vi sprøjter det med insulin, og insulinen går ind og fortæller cellerne, hey, optag alt sukkeret, og det gør den så. Og vi kan se, at blodsukkeret falder drastisk. Og nu kan musen så lege sit lille bur. Var glad. Ja, det var egentlig det. Vi fik produceret insulin til diabetikeren, som musen. Og det var lykkedes os at lave en cellefabrik. Så, hej. God aften. Farvel.